summer night, when the moon shines bright, feeling love forever. And the heat is on, when the daylight's gone, still happy together. There's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. And as time goes by, there's a lot to try, and I'm feeling lucky. In the warm sand, smiling hand in hand, love is all around me. 'Cause there's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. If you get to fly. Fly on the wings of love. Reaching the stars above. Touching the sky. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. If you just fly on the wings of love. Ja, många är det ju hemma i Kristinehamn som har varit i Skagen. Säkert finns det då en hel del som inte har varit här, och vi tänkte försöka bjuda lite på vad det är man upplever här. Och Birgit som jobbar på turistbyrån här i Skagen ska få hjälpa oss att berätta lite. Om vi börjar med Skagen, hur stor är staden? Og der er i hele Skagen kommun er der cirka 13 000 invånere. Og på sommeren så får vi ikke til at høre mange, for vi har jo så mange herlige gæster her i Skagen. Og specielt har vi jo mange svenske gæster og så mange norske. Så det er jo som om Skagen er lidt et samlingspunkt for Norden. Der er jo ikke så langt, når man er her i Skagen, til hverken Sverige eller Norge for den sags skyld. Så det er, og vi tykker vældigt om, at vi har så mange dejlige gæster fra den anden side, som vi säger. Så det förstår jag, och ja, det är roligt att de kommer. Ja. Men ni har ju mycket att erbjuda. Det här är ju då själva nordligaste delen utav Danmark. Ja. Och den här udden är ju lite speciell. Den är lite speciellt, och det är især speciellt när man har svenska gäster som man försöker guide lite runt här. Och så fortæller man dem som Skagen, som det är ett mycket ungt land. Vi har jo inte 1000 år gamle klipper, som står fast og solidt. Vi har et land, som stadig er i rørelse, som stadig bevæger sig. Og der bygges på varje år ude på udden herude. Vi vokser lige så stille mod nord, og even spidsen, den peger jo ret mod Sverige. Og der er jo så mange kræfter i havet på de to sider af udden. Og det gør, at du kan komme ud på morgenen ude på udden, og den lange grenen, den går ret mod øst, og kanskje når du kommer ud på kvælden, så har strømmen vendt det hele, så det drejer mod nord. Det er så fascinerende, og der er ikke 2 dage, som er ens derude. Og altså, jeg er jo ikke selv fra Skagen, men er blevet fascineret og tykker om dette landskabet her også. Og det lys, som man taler så mycket om, det mærker man også ude på udden. Og det har jo nogle ting at gøre med alt det hvide sand, vi har.
de två have, hvor solen den glimter, og så har vi en mycket hög luftfugtighed, som gør, at disse tre ting til sammen, det gør, at der er lidt højere til taket, om man kan sige så. Og det er vældig fascinerende. För den naturupplevelsen vid grenen, det är alldeles speciella som finns där. Det är speciellt, och det är ju så där att från istiden för 10.000 år sedan, när landet ganska sakta vuxit och är blevet till det vi har idag, der hände ju det på mitten af 1500-tallet. Det var jo før den tid, var Skagen et fantastisk frugtbart stille. Der var skog, og der var store arkebrug her, og det har man lidt svært at forestille sig i dag. Men temperatursvingninger og ændringer gjorde, at sandet begyndte at blæse op. Der kom kraftige storme, og i cirka 300 år, der var der sandstorm over hele den øverste del af Utten og ned på et godt stykke ned på den andre side af Aalbæk. Og der skulle gå cirka 300 år, før man fik kunne stande sandet. Og det gjorde man ved at planere små, små træer, man importerede fra Sverige og Norge. De kunne binde sandet, så man kunne bøje at stande her igen og kunne være her. For på midten af 1500-tallet, der flygtede folk fra Skagen, de måste rejse bort for. Det gick inte att vara här för samman. Nej, for de kunne ikke dyrke jorden, de kunne ikke tjene penge, og fisken forsvandt fra havet. Så der var man mycket fattig. Og så hentede der jo det, som jeg synes er så fascinerende, at i 1872, der kom vores eventyrdigter Hans Christian Andersen til Skagen. H.C. Andersen. H.C. Andersen, ja. Og han kom just den dag nær Anna Anker. Hun hed Anna Brøndum dengang, hun blev født. Og man har en liten historie om den natten, når hun blev født, fordi det tales om, at Hans Christian Andersen, han var så vred, da når han kom til Skagen, fordi alting tog så lang tid, og han var ikke glad, og han ville ikke æte, og fru Brøndum blev så ledsen, at hun måtte gå til sengs, og der fødte hun datteren Anna. Så Anna beretter i sine dagsbøger, at hendes mamma til den dag hun dog, der var hun overtykket om, at vor herre han havde bestemt, at hun skulle blive berømt, når H.C. Andersen havde været så grim, så æglig ved hendes mor. Ja. Så det er sådan en lille fin historie. Og der bruger vi sige, at det var just den dag, at den store tid med kunstnerne startede. Ja, för nu kommer du in på något nytt. Du pratade om ljuset. Yeah. Och det har väl kanske betytt då att om vi går in då på det här med konstnärerna, för det är ju en stad som är full av museer och som Skagenkonstnärerna och nu, jeg tror, jeg sagde nogle fejl. Jeg tror, jeg sagde i 1872, for det var jo ikke den dag, Anna Anker er født den 18. august 1859. Det var jeg, som sagde fejl. For i 1872, der kommer Holger Drachmann her til Skagen. Han var den første af kunstnærerne, og han kom med en norsk kollega, Fritz Taulo. Og de to, de åkte op og indlogerede sig på Brøndums Hotel. Og der blev de betaget af lyset heroppe og rejste tilbage og talte om for alle vennerne sine, at de skulle komme til Skagen. Og der kom de norske og de svenske venner, de havde, de bøjede så årene efter at komme her til Skagen. Oscar Bjørk var her blandt andet, og der hænger en liten speciel tavle i Anna og Michael Ankers hus, som aldrig er gjort færdig, om I går hen og titter på den. Og der sagde man, at det var fordi hans kærlighed i Sverige, hun var mere værd end tavlen, så han åkte tilbage til Sverige. Han hann inte göra färdig. Ja, så han havde ikke tid at gøre den færdig. Så, og han kom aldrig tilbage og gjorde den færdig. Så når svenske gæster ser den tavle, så kan de tænke på, at der er en liten historie bakom den. Annars då, den som är konstintresserad och kommer till Skagen, den har ju givetvis massor att välja. Berätta. Der er jo Skagen Museum, som jo har tavler fra denne tid, som vi kalder Skagen guldalder. Og der er udstillet på Skagens Museum kunst frem til 1935, det år, hvor Anna Anker hun dog. Og det er simpelthen, fordi man ikke har plads at have mere. Man har i Sjælland mygget kunst, som man ikke har plads til. Og så har man jo det spændende hus, hvor Anna og Michael Anker boede, som også er museum. Ankers hus. Ankers hus, ja.
Og der var det datteren Helga, som i sit testamente testamenterede huset til offentligheden, på betingelse af, at det blev åbent for offentligheden, at vi skulle kunne gå ind og se, hvor det var dengang. Og alt står fuldstændig, som når de boede der. Man kan kigge sig over skulderen og tænke, kommer de snart tilbage for en tur ved stranden. Det er en vældig spændende hus. Det er et hus, som har en sjæl så fantastisk. Det tykker jeg vældig om. Og museet er jo også fantastisk med de store tavlerne og de pragtfulde historier, som man, om man kommer ind på museet og begynder at se på tavlerne, så får man lyst at kende historierne bag om tavlerne. Og så må man jo gå i bøger og søge og læse oplysninger, og det er lidt farligt, for man bliver virkelig fanget af det. Man bliver fanget af det, ja, helt sikkert. Ja, det er sikkert. Och det har ju då tillkommit en hel del andra museum. Det finns en del annat också. Der findes ute på Grenen findes der et dejligt museum, som hedder Grenen Kunstmuseum, som har nyere Skagenkunst. Nogle af vores nulevende kunstnere, som Niels Hellet i Gammel Skagen og Svend Danelund, de har deres fine tavler hængende derude. Og der findes også andre, Arne L. Hansen, andre nulevende kunstnere her i Skagen, som har deres tavler der. Og så findes der jo den gamle marinemålers egne billeder, hans store havmålninger og isbærgebilleder. Og de har så på sommeren olika udstillinger af forskellige kunstnere, mest fra Norden. Så det er også vældig spændende, det er det. Og så har vi jo også et mycket spændende museum, som hedder Fortidsminderne, Skagen By og Egnsmuseum. Og der kan man opleve fiskeriets historie, følge hvordan fiskeriet har udviklet sig helt fra starten og op til i dag. Og det er også vældig spændende, og man kan se lidt om, hvor menneskene de boede og levede i sidste århundrede og forrige århundrede. Før sekelskiftet hedder det på svenska. För annars är det så att turistnäringen är ju väldigt stor, men fisket är den näring som kanske är allra störst. Fiskeriet er stadig den største indtægt, selvom det jo ikke er så stort som for 25 år siden. Der var virkelig, der var hele hamnen fyldt med fiskebåde, men det er det tyvärr ikke. Men vi har en mycket stort fiskforarbejdningsindustri, hvor man så forarbejder fisken og sælger den ud i hele Europa. Og det er vældig mycket med fisk. Og i disse dagene, der er det jo så fisk, der går mest til Holland, fordi hollænderne har en skik med matjessild. Det ved jeg ikke om. En speciel sild, som hollænderne er vældig glade for. Og det er just på denne tid nu, at man når silden den er speciel, så bliver den sendt til Holland. Det er en stor delikatesse dernede. För det är ju så också när man kommer till Skagen att det danska gemytet och maten och ölen också och väldigt mycket skaldjur och fisk, det är specialiteter. Ja, det er det, og der har vi jo vores dejlige restauranter nede ved hamnen og de fine små pakhusene, som jo også er specielle. De er tegnet af den danske arkitekt og designer Thorvald Bindesbøll. Han har gjort fine små udskæringer, altså designet til alle de udskæringer, der er på de små røde og hvide fiskerhuse. Og disse huse blev jo brugt af fiskerne til at opbevare deres ting i. Der gik man ud på heden på vinteren og savede det store i stykker af, og så lagde man dem ned der. Så kunne man holde sine fisk frisk til langt hen på foråret, på sommeren. Så der er virkelig historie i disse gamle små huse, og der er så et par fine fiskerestauranter dernede, og der er også sådan nogle fiskaffærer nede ved hamnen. Og det var jo ikke længe før, så går det løs med sejlersæsonen på Kristi Himmelfartsferien. Der bruger det jo at være de norske og svenske sejlere, som starter sæsonen ved at... Jamen, vi kan dårligt se vattnet for bare både, det er helt sikkert. De ligger så tæt dernede. Det är ju samma nästan när man kommer mitt på sommaren också.
säger du, Ja, hur så- tätt som ja, helst. ja. För det är ganska Ja. många som kommer De med kommer egen båt. hele, ja, det gør de. Og det starter op her i Kristi Himmelfart. Det er, så summer det af svensk og norsk og dansk blandet til sammen over det hele, og det er herligt. Det er vældig Ett rart. annat ord som jag märker mycket, alla tänker på, det är rav. Ja, bernsten, rav, Ja, ja. bernsten, ja. Ja, Mhm. og det er jo det, som vi kalder det danske guld. Og det finder man jo ude ved stranden, og det er svært. Der skal man være kender for at finde. Man skal vide, hvornår at det bliver slynget op på stranden, og hvor på stranden man skal bukke sig og lede efter det. Jeg har aldrig været heldig at finde nogen ting. Men jeg var engang sammen med et svensk selskab, hvor pludselig en ældre dame bøjer sig ned, og så siger hun, tror du det er bernsten? Og det var det. Så en liten biten bernsten var hun så heldig at kunne tage med sig hjem. Og det er fantastisk smukt. Det er jo et materiale, som lever. Man kan fornemme, at det har sjæl. Det er mycket flot. Det er det. Och något annat som man kanske tänker på när man kommer hit och vandrar runt, det är ju alla nästan bor i egna hus. Det är inte en massa hyreshus och så här, Nej. och väldigt mysiga områden och Ja, jättefina små ja, trädgårdar och så. Ja. Jo, og det er jo mest, altså der er jo en masse huse rundt omkring i Skagen, men de mest smukke, om man kan sige det, fordi andre huse er jo også vældig, vældig fine, men det er de gamle områderne, det der hedder Østerby og Vesterby. Det er Østerby, det er det, der ligger henne omkring museet og Anna Michael Ankers hus, og Vesterby er i nærheden af det gamle Egnsmuseum. Og det var jo to små bosteder i gamle dage, men folk blandede sig ind i håb med hverandre. Om du var født og boede i Østerby, så blev du der. Du giftede dig i Østerby, du vækste op, og du levede dit liv. Og når du dog, så blev du begravet på den østre ende af kirkegården. Ikke på den vestre, for der lå det andre, som du ikke kendte til. Ja, Så det var sådan en, ja. ja, det holdt man mycket strengt på. Så selv i dag kan man finde ældre mennesker, som godt ved, hvor var på kirkegården de vil ligge. Ja, det finns mycket att uppleva och vad jag förstår också då, ska vi nämna lite om det här. Hur många turister kommer der per år? Og altså vi siger, at der er omkring en million endags turister om året, og så er der cirka 1,2, du må jeg er ikke helt, men cirka 1,2 millioner overnattende gæster. Og det kan jo være fra en til mange dage, at de bliver her, eller nogle er på semester, en væk eller to. Så det er ret så mange, det er det. Så vi som bor her, vi ved, hvilken tid på dagen vi skal handle, når først det er sommer. Ja, jag förstår det. Så sådan er det, men det er jo det, som jeg synes er så charmerende ved Skagen. Jeg tykker vældigt om det. Og folk er så snille heroppe. Det er dejligt. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. And as time goes by, there's a lot to try. And I'm feeling lucky. In the warm sand, smiling hand in hand, love is all around me. 'Cause that's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above, touching the sky. If you get us fly, fly on the wings of love, reaching the stars above, touching the sky. Fly on the wings. Love, fly, baby.